det der kan, altså ret specielt og ret unikt, det er det der med, at det er det der netværk og det samarbejde. Og fordi at vi samarbejder helt vildt godt, altså også designerne med producenterne, men så følger man konkurrenter et eller andet sted, men meget mere kollegaer. Og det er sådan ret unikt i Danmark, man har sådan en gruppe, som inden for samme fag, som ellers kæmper efter de samme kunder, hjælper hinanden. Så hele det der netværk, især det der er unikt, og så er det også skægt, man får en platform og en scene, hvor man kan vise eksperimenterende ting. Fordi ellers på møbelmesser og sådan noget, så skal det være meget salgsbart alt sammen. Men her får man sådan en professionel ramme for at vise sjove nye ting. Så man kan også lave sådan noget helt vanvittigt, som aldrig nogensinde vil komme i produktion, eller hvor man prøver nye materialer, eller bare nye veje. Og det får man mulighed for her. Så netop det der med de sjove idéer, man ellers kun sidder og tegner eller laver et pap, kan man lave virkelige ting. Så det er de der to ting, netværket og så professionelt vise eksperimenter. Og det tror jeg ikke findes andre steder faktisk. Det er også skægt at lave møbler til et tema. Altså, og det gør så også netop, at de bliver anderledes, men ellers vil. Fordi ellers er temaet jo bare kontor eller stue. Altså her der er det jo så alle mulige pudsige ting, altså vennelyst og 50-50 år og sådan nogle ting der. Så det bringer det jo også i nogle mærkelige retninger, man ellers ikke ville have tænkt. Og så netop er det sjove så i år, det der med 50-50, hvor producenterne meget mere skulle ind over, og vi som designer skulle komme meget tidligere til producenterne og få dem med, eller samarbejdet i gang. Så det har jo også været en kæmpe udfordring, simpelthen at arbejde på den måde der.